I dag er vi ude at gå i Aarhus Skov igen, og i dag er vi i Lisbjerg Skov for at se på nogle af de muligheder, der er for at komme ud og opleve naturen i Aarhus. Og vi står her på shelterpladsen i Lisbjerg Skov. Lisbjerg Skov er en skov, der er delt op i en ung del med unge træer, der er cirka 30 år gamle, og så har vi en ældre del i den nordlige del, som er over 100 år gammel. Som I kan se her, så er den forreste del, det er det unge skov, så kommer vi ud til et stort engstykke med søer og vandhuller og mose, og så kommer vi over den ældre del, som er det mørke her. Der har vi ældre skov, som er præget af gamle arter, som bøg og eg. Altså temaet for shelterpladsen her i Lisbjerg, den er baseret på jernalderen og jernalderkulturen. Og jernalderkulturen er det tidspunkt i historien, hvor at menneskerne bliver mere og mere bosatte i forhold til den gamle jæger og bondestenalder. Så i jernalderen, der blev man mere bosatte. Og derfor så bliver husene lidt mere præget af tømmerarbejde, og at man begynder også at mure på imellem tingene. Så man bliver lidt mere fastboende. Men de er jo sat på sten her, så der ikke skal blive vådt indunder, og det gjorde man faktisk også helt tilbage i jernalderen. Så har vi et tårn her, som er ligesom et vagtårn, er lavet som en romersk lejr fra jernalderen. Altså, så det er sådan lidt mere et forsvars- og udkigstårn. Altså, det kan umiddelbart virke underligt at møde en høne og en gris ude i skoven, og en hest, der står her. Men det hørte jo også sig til jernaldertiden, at vi begyndte at tæmme dyrene, så vi kunne bruge dem i husholdningen. Man satte hegn, og så holdt man den væk fra skovens vilde dyr, som ulve og andre ting, der kom. Så passede man på dem, og så havde man dem ved sin boliger. Du er velkommen til selvfølgelig at komme og besøge vores shelter her, og der kan man booke inde på Friluftsliv Aarhus. Og der er mulighed for at gå ind i en kalender og finde et tidspunkt til at komme hen og bo der. Og man skal selv have sit brænde med, det er en af de ting, men der er fri grillplads, så man kan lave bål og mad. Og man skal selvfølgelig også selv tage sit affald og sine ting med, når man har været her. Man skal aflevere det, ligesom når man lånte det. Når man skal en tur i Lisbjerg Skov, så har vi flere muligheder. Der er to parkeringspladser op ad Randersvej over for kraftvarmeværket, og så er der ud af Elevvej, der er faktisk tre parkeringspladser, hvor man har mulighed for. Og hvis man skal her til shelterpladsen, så skal man til den første parkeringsplads efter Lisbjerg by af Elevvej.